kan ikke stoppe den. Der er nu stoppet. Stop så med den lav der. Det kan være med hunden, ikke også, Mulle? Så er den nødt til at spise en skraldesmad. Prøv at hvad er det, der skal stå på det her fucking lortelavskilt? Ej, det skal være. Nej. Tæt på! Tæt på! Der er laver. Hvilken farve? Rød. Der er ikke rød, orange eller blå. Vil du farve min laver? Ja, egentlig mere. Hvorfor vil du farve min laver? Fordi jeg kan godt lide farver. Men farver. De skal være farver, laver, farver, laver, flower, power, laver, flower. Oh god, no. Det bliver yndigt. Jeg har selv skrevet det. Og tegnet. Der burde også stå i vores de der list i den der, hvad hedder det? Vi mangler det skus. Nej, det har vi lavet. Ja, det har vi. Blå lav. Der burde stå i vores rulletekster. Illustration lavet af Julie. Nej. Farver du den blå? Ja. Det tror jeg ikke, den kan lide. Ej, du farver kun omkredsen blå. Ja. Det er synd for den. Så bliver den mobbet af de andre laver, fordi den er den eneste blå laver i hele verden. Den anden bliver orange. Det er synd. Du sørger for mobning ved at lave den blå. Nej, jeg gør. Der findes orange laver, men der findes ikke blå laver. Jeg kan lave den blå med orange prikker. Og den her med orange med blå prikker. Det findes der, men der findes ikke blå. Seriøst? Ja. Du sørger for, at laverne bliver mobbet. Det er synd for laverne. Jeg støtter den blå lav. Ja, det nytter jo ikke noget, vel. Det er synd for laven. Så skal den hænge ud sammen med dig hele tiden. Præcis! Er det pænt? Ja, det kan jeg jo ikke se skid, jo. Orange. Koncentration om orange lav. Se, den er ikke lavet. Ja, det er de jo alle sammen. Det er fordi, jeg tegner så godt. Det kunne være fedt, hvis den havde en mund på maven. Og så det bare spørge, hvor er dens mave? Ja, det er jo så det. Det er alle cirklerne, så der skal være en mund på alle cirkler. Det kunne være fedt, hvis den havde 22 hoveder. Kunne det? Det ved jeg ikke, om for alle hovederne, så skulle der godt være mange mætte, der skulle mundene, der skulle mættes. Jeg kan ikke... Du er den orange, for du er lille. Og jeg er fed, så jeg skal have den blå. Jeg kan godt lide farve orange, ja, men det er jo en yndlingsfarve, så den er meget glad. Nu skal du lige give dem prikker, så de ikke bliver mobbet, ikke også? Skal jeg give dem prikker? Så bliver de mobbet endnu mere. Ej, det er synd for laverne. Det kan få meget sjov ud af at lave et skilt med laver. Vi burde kalde vores produktion for laverproduktionen. Det var sgu. Hvorfor gør vi egentlig ikke det? Det er faktisk en fejl. Det skal vi lave. Det skal vi lave. Det skal vi have. Det skal vi have. Vi glemmer laver på alle skiltene. Og det spilder tid. Vi er næsten færdige. Det er ikke betalt sig. Worm. If you are English and you don't know what we are saying worm. Worm, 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 worm. Du skal ikke snyde med et skilt, mand. Ja, skulle vi finde Birgitte, så vi kan filme det sidste? Skal vi finde hende Birgitte-tøsen? Ja. Det gør vi.